Underafsnit. Robinson-listen. Når en privatperson eller enkeltmandsvirksomhed er tilmeldt Robinson-listen, gælder der særligt skærpende regler for, hvordan virksomheden må henvende sig for at sælge sine varer. Robinson-listens beskyttelse gælder reklamer og henvendelser på postadresser, hvor modtagerens navn og adresse er skrevet udenpå. Derudover beskytter Robinson-listen mod at få de opkald, der normalt er lovlige. Personer på Robinson-listen har ikke noget særlig beskyttelse i forhold til elektroniske henvendelser, da den slags henvendelser er ulovlig over for alle, der ikke har godkendt at blive kontaktet på denne måde. De virksomheder, der står for at omdele post og reklamer til modtagerens postkasse, altså distributørerne, har mulighed for at sætte et omslag omkring almindelige reklamer og reklameaviser, hvor der er skrevet modtagerens adresse, men ikke navn udenpå. Det vil for eksempel være post, hvor der står til husstanden efterfulgt af modtagerens adresse. Et sådan omslag med reklamer og annoncer fra virksomheder eller omtalte af distributøren kan derfor godt omdeles til alle adresser, selvom en person på adressen er tilmeldt Robinson-listen. I dette tilfælde vil distributøren dog skulle overholde eventuelt nej tak skilte.